Kan du sige god tur? God tur. Kan du kigge på den og sige, god tur, Nana! God tur, Simon! Så vink. Og vink. Hej hej. Hej. Ja, hej. Rundt. Magung, det betyder god tur på Halfdan. Magung. Så vinker vi. Hej hej. Ha' det fantastisk. God tur. Vi elsker jer. God tur. Kan du vinke? Vi glæder os til at komme hjem. Hej hej.